Efter mange, mange timer og flere dage i forligsinstitutionen, der lykkedes det ikke for os i går at nå til enighed med kommunerne om en aftale om løn. En aftale, som jo skulle sikre jeres reallønsfremgang, og også sikre, at I fremover vil stige i løn på samme måde som på et privat arbejdsmarked. Og det er jo lønnen, der er hele vores konfliktgrundlag. Det er derfor, vi har varslet strejke. Vi blev sendt hjem i går af forligskvinden, uden at få et nyt mødetidspunkt. Jeg tror, der kommer til at ske det nu, at statens forhandlinger bliver indkaldt til møder. Og afhængig af udfaldet af de forhandlinger, ja, så kan der ske to ting. Enten kan forligskvinden tro på, at hun kan få enderne til at hænge sammen, og så bliver vi indkaldt til nye møder, nye forhandlinger. Eller også kan der ske det, at hun må konstatere, at vi er for langt fra hinanden, og derfor er der et sammenbrud. Så jeg må sige til jer, at det er realistisk. Det er realistisk, at konflikten den starter, at strækkerne de starter op, som vi ved nu, den 22. april, og lockouten den 28. april. Det skal vi forberede os på, det skal vi være klar på, og det er vi også. Og vi skal huske, at det handler jo ikke bare om den her overenskomst. Det handler jo om, at vi skal have løst lønspørgsmålet, sådan at vi også fremover sikrer, at I som socialpædagoger og offentlige ansatte ikke bliver andenrangs arbejdskraft. Det er det, vi slås for. Det er det, vi kæmper for. Og derfor er det også vigtigt, at vi bliver ved, og vi bliver ved med at lægge det pres på arbejdsgiverne. Jeg vil gerne slutte af med at sige tak til jer alle sammen. Tak for den helt fantastiske opbakning, jeg har fået, og også de øvrige forhandlere har fået. Alle jeres opmuntrende bemærkninger og søde ord på Facebook, de er jeg har mødt nede fra en forligsinstitution og rundt omkring i landet. Af hjertet tak for det. Det er helt uundværligt, og det har vi fortsat brug for.